Jeg har været meget aktiv i Europaparlamentet de sidste 3 år. Jeg har prøvet at påvirke lovgivningen omkring kliniske forsøg, og faktisk også med en vis succes, hvilket jeg er meget forbløffet over. For jeg har aldrig haft succes med danske politikere. Peter er leder af den danske afdeling af det, der hedder Cochrane Center. Peter er professor, og Cochrane, så vidt jeg husker, Peter, det stammer fra en by i Skotland. Ja, det er en skotsk epidemiolog. Ja, en skotsk epidemiolog. Ja. En herre, der hedder Cochrane, der ligesom har stået for det arbejde, som Peter står for i Danmark. Peter netop har udgivet 2 bøger, en på engelsk og en på dansk, omkring gangstermetoderne i medicinalindustrien. Så det er en kæmpe ære at have en af verdens førende forskere på feltet her i Helsingør blandt i dag. Skal vi ikke starte med at give Peter en stor hånd? Nu vil jeg starte, og rollerne er sådan, at jeg er praktiserende læge, og Olga er en gravid ung pige, som I kan se. Og så kommer Olga til lægen her, og så siger han, nå, hvordan går det med graviditeten? Fint, jeg mærker ikke noget. Og du er slet ikke bekymret for, om du kan passe barnet, når det kommer? Nej, overhovedet ikke. Jeg er hjemmegående, og jeg har masser af tid til at tage mig af det. Jo, men er du klar over, at man kan godt have en depression uden at vide det? Nej, det vidste jeg ikke, men jeg har det fint. Jo, ser du, hvis man nu alligevel har en depression, så vil det jo være godt at opdage den. Ja, men jeg har det jo fint. Jeg synes nu alligevel, du skulle gennemgå denne her test for depression, jeg har. Okay, og hvad så, hvis den er positiv? Jamen, så kan du få et lægemiddel, der kan hjælpe dig. Jamen, jeg fejler jo ikke noget, så hvorfor skal jeg gennemgå den der test? Det anbefaler Sundhedsstyrelsen. Ja, men kan du så ikke bare melde dig selv ud af Sundhedsstyrelsen? Undskyld, det var en vittighed. Ja, det må man ikke. Nej, vi er forpligtet til at følge Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Så hvorfor i alverden anbefaler Sundhedsstyrelsen screening af gravide som mig? Jeg er jo rask. Ja, det kan jeg sgu heller ikke forstå. Men Sundhedsstyrelsen har nogle psykiatriske eksperter, som alligevel synes, det er en god idé. Okay, og hvor mange som er rask får den her screening til en depressionsdiagnose? Ja, omkring en tredjedel af de raske får en falsk depressionsdiagnose, når de bliver screenet. Okay, og hvordan virker den her medicin så? Ja, den er kemisk beslægtet med amfetamin, og den virker også ligesom amfetamin, og det er også svært for patienterne at holde op igen, ligesom for amfetamin og andre narkotika. Hvad er den mest almindelige bivirkning? Ja, jeg er ked af at sige det, men det er seksuelle problemer. De rammer omkring halvdelen af patienterne. Det kan være manglende lyst til sex, impotens, manglende evne til at få orgasme, også for manden, hvis han tager de her lægemidler. Hold da op, okay. Så hvordan er det så med selvmord? Deprimerede personer, de har jo en større risiko for at begå selvmord. Men det hjælper medicinen vel på, ikke? Så... Når man er så ung som dig, så øger medicinen tværtimod risikoen for selvmord. Og den kan også give fosterskader, det skal jeg vel også lige fortælle dig. Men altså, risikoen er ikke så stor, men den er klart forøget. To gode stærkt for barmet. Tak for alle disse oplysninger. Du behøver ikke give mig den skema overhovedet. Jeg ønsker ikke at risikere at få den forkerte depressionsdiagnose og en forkert behandling. Min mand og jeg, vi er faktisk rigtig glade for sex, og jeg har hverken lyst til at få narkotika på recept, eller begå selvmord, eller føde et misdannet barn, så nej tak. Nå, jamen, okay der. Ja, jamen, farvel igen. Ja. Psykiaterne kan jo være lidt svære at få i tale. Og jeg har undervist dem ved et par lejligheder, senest i november sidste år, hvor der var omkring 100 danske psykiatere. Og der startede jeg med at vise en fantastisk film, der er lavet af nogle af mine venner, om Motivational Deficiency Disorder. Den findes på YouTube.
Ray Moynihan er journalist fra Australien, og han ligger på stranden og siger, I was always told I was lazy, but now I know I have a disorder. It is called motivational deficiency disorder. Og så gør den jo tyk grin med det hele, og der er selvfølgelig et lægemiddel mod motivational deficiency disorder, og så videre, og så videre. Og psykiaterne var fuldstændig knust af grin, fordi den er meget, meget begavet lavet. Og så fortalte jeg dem jo, det her er måske nok sjovt, men meget af det, I laver, er sådan. Og så blev der stille i auditoriet. Og så fortsatte jeg med nogle af de ting, som jeg vil fortælle jer her. Men jeg er glad for, at psykiaterne stadig kan holde ud og invitere mig, fordi jeg provokerer dem hver gang. Så jeg har ofte oplevet, at de har taget godt imod mig. Jeg har også ført lange e-mail-diskussioner med dem, indtil pludselig, at der bliver meget stille i den anden ende, og vedkommende bliver sur, fordi jeg for eksempel siger, jamen hold nu op. Altså, at stille diagnosen depression er jo ikke ligesom at tælle elefanter i Afrika. Der tager vi ikke fejl og tæller nogle giraffer sammen med elefanterne. Vi ved godt, hvad det er. Men depressionsdiagnosen, kriterierne for den er gået ned og ned og ned igennem årene. Så for mange år siden, hvor man ikke havde lægemidler imod depression, så var der kun 1/1000 så mange, som man kalder depressive, som der er i dag. Og hvis man mister en ægtefælle, så i DSM-3, så skulle der gå 2 år, før man kunne tillade sig at blive kaldt deprimeret. Så kom DSM-4, nej, det var 1 år. Så kom DSM-4, der skulle kun gå 2 måneder. Nu har vi DSM-5, hvor der kunne hjælpe med kun skal gå 2 uger. Og hvis man stadig er ked af det efter 2 uger, så kan man få en depressionsdiagnose. Og ja, det er få ægteskaber, der er så dårlige, som man kun er ked af det i 14 dage efter altså trods alt, det er en opgave at være gift, men ikke, altså, det er alligevel for meget. Så psykiaterne har opbygget en række myter, som ledende psykiatere tror meget på. Og det gør mig stærkt betænkelig, fordi myterne er forkerte. Lad os nu tage en af de værste. Hvor effektive er de her lægemidler? Altså, i virkeligheden, deres hovedvirkning har medicinalindustrien fået ned til 5%. Er kun 5% for seksuelle forstyrrelser. Men når akademikere, der ikke er lønnet af medicinalindustrien, undersøger patienter, som aldrig har haft seksuelle problemer, altså aldrig, mener normalt fungerende personer, og så de bliver sat i et antidepressivt lægemiddel, og så undersøger, hvor mange af dem får så seksuelle problemer. Det er halvdelen. Så det vil sige, at det industrien har bildt os ind, det er en 10-del af den rigtige frekvens. Det vil sige, at disse piller skulle have været solgt som pillerne, der ødelægger dit sexliv, for det er den vigtigste virkning. Men det giver jo ikke noget stort salg af lykkepiller, som det hedder i folkemunde. Det er nærmest ulykkepiller, hvilket jeg tillod mig at kalde det i fjernsynet. Men så lad os tage den antidepressive virkning. Hvor god er den så? Det er også voldsomt overdrevet, fordi selv i Sundhedsstyrelsens forskellige udmeldinger og anbefalinger, der overdriver man, for der har siddet psykiatere, der har samarbejdet med Sundhedsstyrelsen, som er lønnet af medicinalindustrien. Jeg har anmeldt Sundhedsstyrelsen til ombudsmanden for et halvt år siden, og de har endnu ikke taget stilling til, om de vil behandle klagen, men nu kommer den altså ud i det offentlige rum, fordi det er simpelthen for galt. Og hvordan er det så med disse psykiatere, der er på lønningslisten? Det skal jeg lige tage, før jeg fortæller, hvor lille effekten er af antidepressive lægemidler. Det skriver jeg om i min bog. Psykiatri er det fag i Amerika, der modtager flest penge fra medicinalindustrien. Og de psykiatere, der er på lønningslisten, udskriver flere antipsykotika til børn end andre psykiatere. Antipsykotika er dødsensfarlige. Jeg har beregnet, at Zyprexa alene formentlig har slået 200.000 personer ihjel. Det står i min bog. 200.000 personer. Man skal godt nok tænke sig meget om, før man giver et antipsykotikum til nogen som helst, og især et barn. Når jeg kritiserer de læger, der er på industriens lønningsliste, så får jeg jo at vide, ja, men det er jo naturligt, at industrien tager de dygtigste læger til at vejlede sig som konsulenter og i advisory board osv. Og det er også naturligt, at Sundhedsstyrelsen vil have de dygtigste læger til at vejlede sig, når der skal udskrives retningslinjer. Men sådan er det ikke.
Der er nemlig omfattende dokumentation for, at læger, der er på industriens lønningsliste, i højere grad end andre læger, bruger lægemidler i stedet for andre behandlinger. Det er relevant for jer. Bruger meget dyre lægemidler, selvom der er billige lægemidler til rådighed, der er lige så gode, og hvor vi kender meget mere til skadevirkningerne, fordi de har været på markedet i mange år, og så videre. Så læger, der er på industriens lønningsliste, er faktisk dårligere læger end andre læger. Det vil jeg gerne slå fast. De bliver påvirket af den kontakt med de søde og rare mennesker, som udstopper dem med så mange dollars, eller euros, eller kroner, eller hvad det nu er. Det er ikke så mærkeligt, det er meget psykologisk forståeligt, men det er ikke hensigtsmæssigt for patienterne. Der er det jo sådan, at den litteratur, der står til vores rådighed, er upålidelig. Industrien holder negative forsøg tilbage, og de manipulerer med dataanalysen med de forsøg, de publicerer, så det kan vi heller ikke stole på. Så det, der er ude i det offentlige rum, det er meget overdrevet. Det står også i min bog, hvor meget overdrevet det er. Men hvis vi nu kun bygger vores viden på disse overdrevne offentliggjorte forsøgsrapporter, så er det sådan, der er et Cochrane Review, som viser, at hvis man får et SSRI-præparat, så har 60% fået det bedre efter nogle uger på præparatet, og 50% på placebo. Der er altså en forskel på kun 10%. Det vil sige, at 9 ud af 10 patienter får ikke glæde af behandlingen. Og det er under optimale omstændigheder, hvor industrien har snydt med forskningen. I virkeligheden er det meget, meget mindre. Og det gør jeg meget udførligt rede for i min bog. Og når jeg så har været i medierne, så kommer The Establishment jo omgående efter mig og siger, at ja, men det kan godt være, at effekten ikke er så god, men så får de jo glæde af placeboeffekten, som er på 70%, siger de så. Jeg ved ikke, hvor de har de 70% fra, men det er i hvert fald løgn. Og der er en ting, der er endnu værre. Man kan ikke i et forsøg, hvor den ene gruppe har fået SSRI, og den anden har fået placebo, sige noget om, hvor stor placeboeffekten er. Den er nemlig ikke 50%. Hvorfor er den ikke det? Nej, for hvis man havde haft en tredje gruppe, der ikke havde fået nogen behandling, ikke engang en placebo, så ville omkring halvdelen være kommet sig af sig selv. Det vil sige, at det er ikke en placeboeffekt, det er sygdommens spontane helbredelsesforløb, som hovedsageligt udgør de 50%, der er blevet bedre på placebo. Vi har nemlig også lavet et review om placeboeffekten for 12 år siden, min seniorforsker og jeg. Og den er meget lille. Den er så lille, så det kan man sådan set godt se bort fra. Så det der med, at der skulle være en stor placeboeffekt, det passer så heller ikke. Godt. Så fik vi pillet effekten ned, hvor den hører hjemme. Den er meget lille, men så er der det ved det, at både patienter og læger bliver bedraget af den såkaldte kliniske erfaring. Man gør noget, og hvor det hjælper, allerede efter 3-4 uger begynder jeg at få det bedre. Jamen for pokker da, det ville du også have fået, hvis du ikke havde taget noget som helst for de flestes vedkommende. Det er meget svært som læge ikke at suge til sig af sin kliniske erfaring, så de bilder sig selv ind. Det er frygtelig effektive lægemidler, det her. Det er det jo ikke. Det er lidt rystende, synes jeg, at konstatere, at de ligner og virker som amfetamin, fordi så er det jo i virkeligheden bare narkotika på recept, ikke? Og narkotika skal vi omgås meget varsomt og bevares. Der er nogen, der kan have glæde af det, men vi skal prøve at bruge det i så kort tid som overhovedet muligt. Ikke også? Det er ikke det, der foregår. Jeg bliver vred. Ja, jeg har en god veninde, som er medicinstuderende, og hun havde problemer med studierne eller problemer med kæresten. Og så gik hun op til en psykiater eller praktiserende læge og fik at vide, du er deprimeret, ligesom du siger, du er skizofren, ikke? Ja, og så bliver man udstyret med sådan en lykkepille, og Gud hjælpe mig, om jeg ikke også nogle gange hører, at en psykiater har sagt, du skal regne med at tage det resten af livet. Det er en førstegangs konsultation, og det er et forbigående livsproblem. Det synes jeg er næsten kriminelt. Og der er det jo sådan, at den kliniske erfaring jo også bedrager psykiaterne, fordi de har jo erfaring for, og det har de praktiserende læger også, at når de så prøver at holde op med de her lykkepiller efter 3 eller 6 måneder, så er det rigtig svært for mange af patienterne at holde op. Og det tolker de og fejltolker som om, du har stadig brug for lægemidlet. Og det er da rigtigt, at nogen, der prøver at holde op, at nogle af dem føler sig depressive igen. Men man ved jo ikke, hvordan de havde følt det, hvis de slet ikke havde fået nogen behandling.
der ville mange af dem have haft det fint. Men i og med, at de